kommt sich Galena Jackson. Ja, thank you.
¿Qué? Mi padre dijo a pues. Nu er vi ved at være til vejs ende i anden kategori, og vi har en del sat tilbage, og efter... Nå, der var en, der tog til dig lige. Ej, selvfølgelig... Vi tager det lige til nogen måske, vi vil gerne se det igen. Ej, selvfølgelig skal vi om et øjeblik blive velkommen til OCB, men efter OCB, så holder vi en kort pause på cirka 20 minutter. I har mulighed for at gå udenfor og købe drikkevarer. I har selvfølgelig også mulighed for at købe programmer til den nette sum af 20 kroner. Og I kan vinde 2 billetter til jeres show. Gerne billetter. Det er I selvfølgelig gerne. Og der er billetter, skulle jeg til at sige. Ja, der er stadig få billetter. Ja. Så I skal skynde jer. Nej, men gå ud og køb både noget drik og nogle programmer. Og så er I med i lodtrækningen om 2 billetter til næste år. Men nu byder vi forløbig velkommen til anden kategori sidste deltager, Miss Bogotá. She's afraid to come out.